Hej, jeg hedder Ken. Ekstved er manden bag Nordisk Drift Series. Og 2019 var året, hvor Nordisk Drift Series blev released. Og det var faktisk et rigtig godt år, det gik. Synes jeg. Rigtig godt. 2020 bliver endnu vildere. Og vi vil gerne have nogle flere til at dyrke vores fede sport. Så derfor så har jeg og Dan Dirks og Thomas Moranchik, vi har lige besluttet os for at sidde os ned og snakke lidt om, hvordan man starter nemmest op, hvilket budget skal man starte med, osv. osv. Der kan man sige, at det er selvfølgelig fedest at have en masse penge, så kan man alt. Men hvis ikke man har det, så kan man også godt starte alligevel. Men det koster selvfølgelig noget. Jeg synes, vi skal starte med Thomas. Du er startet i hvad? Og 2016 med en enkelt event, men 2017 var en fuld sæson. Det han siger, det er, at... nej. 2016 starter Thomas. Hvad starter du i for en bil? Det var en E30, BMW E30 med en 23 motor i. Det var lidt under på nok, men... Det var 180 heste eller sådan noget? Nej, det er 150. Det 150 det var faktisk en E36 motor i det der M50B20. Ja. Så det var... Og der kørte du rookie? Ja, det kørte jeg rookie. En enkelt event i 2016, eller faktisk to. Og helt af 2017. Og jeg mener også, at jeg vandt aerodrifting med den der lille hestekraft. Ja, med rookie. I rookie-klassen, ja. Og hvilket budget havde du? Hvad kostede bilen? Og jamen det er jo... hvor fandt du bilen henne? Ja, bilen jeg fandt på Guld var gratis. Jeg har haft ikke engang bil dengang, altså som dårlig bil. Men jeg brændte for motorsport virkelig langt i siden. Og så fik jeg øje på drifting. Så tænkte jeg, det var meget fedt. Og i forholdsvis for eksempel rally, det er nemmere at komme i gang med den. Og så købte jeg en bil. Det var lidt overpris til 12.000 kroner. Det er fordi, ja, det er en anden historie. Men normalt hvis man køber sådan en bil til 6.000-7.000 cirka. Ikke en 39 længere, for den bliver veteran, men en E36 for eksempel. Og så det var en hydraulisk håndbremser i, en Schweiz bagtøj, 2 skodsæder, en 4-punktet, seler, og alt er unødvendigt til drifting. Det var billigt ud, og men det prismæssigt, når du nu møder op og skal til din første træningsdag eller rookie, når du har en færdig rookiebil, hvad stod den der i, sådan rent prismæssigt? Ja, et slag på tasken. Ja, hvis jeg skal måske smide sammen en rookiebil, så vil jeg sige 6-8.000, man kan samle af. Det er så også helt skrabet. Ja, det er helt skrabet, men det er det allerbilligste måde. Men hvis man har en 10.000, så kan man godt komme i gang med. Hvis man finder en billig E36 eller en billig. Hvad med Dan? Hvornår gik du i gang, og hvad bil havde du, og hvad? Jamen det er mange år siden. Jeg startede i 2012 i en E36 til 25, som var hentet i Tyskland. Og jeg tror, jeg gav lige omkring 8.000 for bilen i Tyskland. Og så... Altså jeg har nok brugt et sted mellem 15.000 og 20.000 i alt, inden jeg var ude at køre første gang. Men jeg valgte så også at købe nyt sæde og nye seler og sådan nogle ting. Men det var med små 200 heste? Ja, den laver jo 192. 193. Ja. 92, det er sammen. Ja. Og så kan jeg huske, at du kommer ud, jeg kan huske Dan for første gang, fordi mig og Dan, vi har været team sammen. Og Dan han kommer ud til et event, vi har på Vand Flyveplads, kan det passe? Ja. Var det første gang? Ja, det var allerførste gang, vi gjorde. Og vi hjælper altid hinanden, så jeg sætter mig ind i bilen, jeg har kørt det længere tid end Dan. Jeg sætter mig ind i bilen til Dan, og så siger jeg, der står en kejle der, nu skal du øve dig i at lave 8, eller tror jeg, der var, eller hvad det var. Ja, det skal nok passe, det var sådan et eller andet. Og der er en håndbrems der, og så satte jeg ved siden af og råbte lidt af ham, håndbrems, og gas, og sådan noget der. Så gik der ikke så lang tid, så kunne Dan faktisk drift. Og så var han klar til at komme ud på en lidt større bane, og med lidt sving, eller så. Jamen altså, det giver rigtig meget, at der sidder en ved siden af dig, som ved, hvad det går ud på, og som ikke er bange for at råbe lidt af dig. Det har både du gjort, og masser også gjort det lidt ved mig. Man kan så sige, de nymodens tider, de har jo bragt en computer, eller hvad spilleapparat. Simulator! Ja, så mange af jer har måske prøvet at føle lidt, hvordan man drifter. Men vil rigtig gerne ud og prøve at drifte rigtigt. Så det er derfor, vi laver den film her, for hvordan man nemmest kommer i gang. Og det vil sige, rookie,
hvis man skal bygge en absolut billig bil, det absolut billigste du skal have fat i en bil med baghjulstræk, og der vil jeg så sige mindst omkring 200 heste minimum, fordi ellers så er det faktisk for svært, så kan du simpelthen ikke få den til at slæbe ordentligt. Og så skal du have en hydraulisk håndbremse i, du skal strippe bilen fuldstændig for alt, kabine og unødig vægt og så videre. Kabinen skal jo ud, fordi at den er brandfarlig, hvis der går ild i noget. Så skal der være en pulverslukker. Ja, en brandslukker, siger vi. Ikke en pulverslukker, en brandslukker, gerne have skum. Ja. Og så skal du have lavet sådan en lille kontakt, en hovedafbryder, hvor du kan afbryde strømmen, sådan at hvis du kører galt, at strømmen ikke bliver ved med at være der og kan sætte ild i ting og sager. Og så skal der være 2 skålsæder, eller der skal være 1 bare jo, hvis ikke du vil have nogen med, så skal der være, men hvis du vil passagere med, 2 skålsæder, og så 2 sæt H-seler. Ja, minimum 4 punkter. Og det er dem, der går ned over her, det duer altså ikke bare med den der, du har på. Ja. Og så skal du svejse bagtøjet, bum, så er du godt i gang. Så er du godt i gang. Hvis du lige vil, så kan du måske trylle lidt med noget styretøj, sådan at man kan få bilen til at dreje lidt skarpere. Og hvis man er i tvivl om, hvordan man gør det, så spørger man bare ind på siden, for eksempel Danish Drifting. Danish Drifters and Fans på Facebook. Danish Drifter for Drifters and Fans. Ja. Og vi vil alle sammen hjælpe hinanden. Og det er det pisse fede ved drifting, det er, at vi har et sindssygt godt sammenhold. Det synes jeg. Ja, man skal ikke være bange for at spørge, hvis man har nogle spørgsmål. Så sidder du derude og tænker, jeg kunne mega godt tænke mig at drift, men jeg er sgu egentlig lidt for generet til at spørge, fordi jeg tænker så nu, hvis jeg kommer der til at spørge om noget dumt, det gør du ikke. Der er ingen dumme spørgsmål. Så jeg ved, der sidder mange derude, lige nøjagtigt vil i gang med drift. Kom i gang med det, det er så fedt. Når du så har en bil, så tænker du, hvor skal jeg køre hen? Jamen, i Danmark der er det lidt svært at finde baner. Jeg ved, det er nemmere for eksempel noget, der hedder Budinski nede i Tyskland. De holder 2-3 dage i streg, hvor der bare er ren driftcamp, hvor du kan fyre alle de dækker, du overhovedet kan slippe med. Men herhjemme, der er der selvfølgelig lidt træningsdage, det skal vi nok finde. Og så er der 4 runder af det her Nordic Drift. Og man behøver ikke at køre løb. Man kan godt bare komme og køre hyggekørsel til Nordic Drift Series. Man behøver ikke at deltage, man må meget gerne bare komme og køre. Det man gør, det er, at man går ind og kigger på de her events. Jeg ved for eksempel inde på Danish Drifters, eller Drifting ned, der er lige blevet lagt en liste op med, jeg tror, over 30 events. Der var mange. I hele Europa eller verden. Ja, det er også været pro. Selvfølgelig, i hele Europa der er der 30 events, men det er selvfølgelig også pro mange af dem. Men der er altså masser af steder, man kan køre. Og hvis du melder dig ind i Rookie, hvis du kører i Nordic Drift for eksempel, så koster det 1.300 kroner for at køre en hel weekend, plus 200 kroner depositum, som man får tilbage, når man har ryddet op efter sig selv. Mm-hmm. Og er der en træningsdag, så koster det omkring 800 kroner. Så det er ikke meget dyrt, men det jeg vil faktisk sige, det er lige før det koster det samme som at køre cross og go-kart. Jeg ved ikke, hvad det koster. Men det er jo masser af timer. I forhold til andre motorsport, banesport, så er det billigt. Så er det meget billigt. Ja. Og det er masser af kører til også, som weekend, hvis bilen holder, hvis man skruer det sammen ordentligt, så det var nogen af vand som rookie, jeg har kørt 117 km silans, altså bagtøj kørt, men det er flere timer. Ja. Det giver rigtig meget, og fedt oplevelse. Jeg har selv kørt siden 2009. Du vil være gammel røvhul. Ja, det er. Så ja, det er bare fedt, og det er super svært at lægge fra sig igen. Jeg havde egentlig lagt det lidt fra sig her, da jeg skulle lave serie sidste år, men man kunne jo ikke lige lade være med at købe en bil og lige køre lidt træning og lidt, men altså. Ja. Jeg har jo en bil til salg, hvis der er nogen, der mangler en fin brobil. Altså det der er farligt, det er, når man først kommer i gang. Ja. Når man først kommer i gang, så bliver man vild af det. Ja, og det går kun en vej, det bliver dyrere og dyrere. Ja, det gør det, vi kan lige så godt indrømme. Det kommer til at koste penge, fordi at de fleste, de kan ikke holde sig til bare at køre rookie. Nej. Så vil de give op, og så hedder det semi-pro, og så snakker vi måske i stedet for, at det hedder en 15-20.000 kroner rookie-bil, jamen så er vi i hvert fald op og snakke 50.000. Ja, i hvert fald. Og Dan Dirks, han kører pro. Altså slet ikke spørge om, hvad den bil den efterhånden står. Det er alt for mange penge. Så, men det er en helt monster-unik sport, og kom i gang med det, kan jeg kun sige. Ja. Har I noget at tilføje? Jo, det er lidt mere til den simulator-ting. Altså, men jeg er kommet i gang med drifting allerførste gang med 2 år simulator og rigtig mange timer. Altså, du kørte 2 år først? Ja, 2 år. Kun simulator, men hver aften 3-4 timer. Og så allerførste gang, når jeg kom ud til med min driftbil og driftbaner,
så gik den faktisk ligesom, jeg kørte en år siden. Så den giver rigtig meget, og på grund af, altså det er ikke sådan særlig mange event. Selvfølgelig vi har masser af event og nok kører til, men ikke så særlig mange event. Man kan godt skaffe lidt ekstra, hvad kan man sige, hygge på første 2 omgang, hvis man laver en sådan grund med simulator. Men det er en billig måde at træne på også. Altså mange de siger, at du kan ikke bruge det til noget, men det vil jeg våge på, at du kan. Bruger du det på den rigtige måde, så kan det bruges til meget. Jeg har været meget modstander af det simulator, og efter jeg lige prøvet at danse simulator for første gang jeg trak i håndbremsen, så satte jeg den i hånden, der knækkede den. Men jeg kan bare se folk rundt omkring, de rykker sig helt sindssygt. Altså Dan han har lagt sådan midt i det hele og raller rundt, men da han kom til Nordic Drift Series i 19 og stillede op, efter han har kørt simulator en hel vinter. Ja, det er helt år mere eller mindre, fordi bilen ikke kørte jo. Der skal jeg sat med lov for, at han har rykket sig. Det var monsterimponerende at se. Men det sjove er, det er jo, nu kører jeg med i en online serie med simulator, og der sidder rigtig mange af de store navne, som gør det rigtig godt internationalt og i Europa. De sidder altså og kører næsten hver aften. Det må der jo være en grund til. Det gør de rigtige racerkører også, når de kører om kap. Schumacher. Det er en rigtig billig måde. Schumacher, han er ikke lige med, men han havde nok også en simulator dengang. Men med hensyn til reglement, hvordan du skal bygge dine biler, så er der lige et link til de reglementer her nede under filmen, og så kan I gå ind og se, hvad der egentlig skal til sådan rent teknisk for at bygge en rookiebil, hvis det er det, man er i gang med. Og ellers så er det faktisk også, hvis man lige har lidt penge, måske en 20-30.000 at smide i, så er det nemmeste og hurtigste faktisk at finde en færdig bil. Ja. Fordi I skal huske på, dem der kørte rookie sidste år, jamen de gider måske ikke at bygge videre på deres bil, så de bygger en ny bil, de starter forfra, jamen så bliver deres bil til salg, og sådan hele tiden bliver der genereret nye biler. Helt klart den billigste måde, det er at købe en færdig bil. Det der med at bygge den selv, det er ikke den billige. Det løber op. Og det er masser af timer. Ja. Det er ret mange timer. Ja. Så skal man også nok gerne lidt, eller have en kammerat, man har vilje til at skue bilen, fordi den kommer til at gå i stykker, uanset hvad. Drifting, det er så hårdt ved biler. Det var ren misbrug. Det rigtige crew, det er guld værd, helt sikkert. Kammeraterne, de skal med. Det er svært at stå der med det hele selv. Men igen, vi hjælper også hinanden jo. Ja. Jo. Alle hjælper hinanden i pitten på krydsetværs. Jeg vil sige, der har været gode eksempler på det i år med folk, eller nu er det jo så sidste år, men med folk, der har hjulpet hinanden i pitten, og det virkelig har brændt på. Det er det bare hvert år, der ser vi det. Gang på gang. Det er fantastisk. Kom i gang. Vi ses. Moin. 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 Nej, det ser ikke virkelig ud der. Hvor langt skal jeg ud, for ikke at være med, forstår? Du skal hen til den anden side af bagenden. Hvor langt ud er Der er galt med dig. Er det et fyr, der gram noget der? Køleskab. Er det et køleskab? Sådan et industrikøleskab. Nej, nu skal vi lige stoppe, fordi han klipper alt det her gøjl med hende. Der kommer en seriøs situation, så kommer den med frækklip. Med frækklip? Det skulle også være sjovt. Nå, ja. Godt det. Ja. Synkronisering.